Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikunderviser og strikdesigner. Jeg giver dig som strikker mod til at prøve nye teknikker af, så du bliver en super dygtig strikker. Lige nu der er jeg ved at gøre klar til min populære 12 ugers online medlemsklub for let øget strikkere, der gerne vil blive endnu dygtigere. Min medlemsklub den er for dig, der kan strikke. Du er altså ikke nybegynder. Du har strikket forskellige ting. For eksempel huer, tørklæder, en sweater, måske endda noget lidt mere krævende. Er du super avanceret strikker, så er klubben nok ikke udfordrende nok for dig. Klubben den er altså for dig, der gerne vil blive endnu dygtigere. Du drømmer om at strikke noget mere kompliceret strik. Måske et sjal er fyldt med hulmønster, bluse med snoninger, eller en hue med masser af norsk mønsterstrik. Det kan også være, at du har strikket en del, men aldrig rigtig arbejdet med teknikker. Det kunne være flere måder at tage ind og tage ud på. Opslag aflukninger, magic loop frem for strømpepinde, eller en eller anden særlig teknik, eller hjælp til at forstå engelske opskrifter. I min medlemsklub der har vi allerede arbejdet med strikkefasthed, knaphuller, kanter, basistilpasning, sweaterkonstruktioner, fairegl, opslag aflukninger, sjalskonstruktioner og meget, meget mere. Og alle de materialer, de bliver også tilgængelige for dig, når klubben åbner igen. Vores fokus de kommende 12 uger bliver vante- og fingerhandskestrik. Og så dykker vi endnu en gang ned i det med strikkefastheden. Hjælp, jeg har strikket forkert. Tips til at fikse på den letteste måde. Og endnu to emner, der bestemmes i fællesskab, når vi er i gang. Undervisningen i medlemsklubben foregår dels via mail, hvor du modtager et videokompendium om emnet, og en live chat i en lukket Facebook-gruppe, hvor jeg svarer på spørgsmål. Læs mere og køb din plads for bare 275 kr. Vi strikkes ved.